Kasper Fisker. Det går fint ud til Pierre Larsen. Soku for distancen. Har vi sig godt sparket? Har han lille kort i hjørne? Et missil, han sender afsted. Emmanuel Soku. Et suverænt spark. Langs jorden. Den her får han lige lidt mere luft. Og Svæbe står fuldstændig forstenet derinde. Det hele starter faktisk med en rigtig, rigtig stærk bold for Kasper Fisker, der får ret spillet ud. Så kommer det her hug fra Soku. Hold da op en kasse. Den her aflevering fra Fisker, den er god. Det er Larsen ind og tager udfordringer, så det her skud, prøv at se. Kort aftræk. Svæbe står fuldstændig stille. Jeg tror, han er... Hvor er han derinde? Rede Norski. På hjørnespark til Brøndby. Sidste mulighed i første halvleg. Værste område. Maxø. Og så har muligheden derinde. Tal under målet. Gigantisk chance og udligning. Vist, og så kommer Ure altså og tæsker den ind. Vi har haft nogle gode hjørnesparkskombinationer, Brøndby, i den her kamp. Jensen lagbold, I ser i et. Han er lynhammerne hurtigt. Ja, det er mulighed i afslutning, venner. Scoring til Frede Ammer. En simpel bold. Overrasker Brøndbys defensiv. Og så går den under Svæbe. Men en helt simpel bold. Bare slået ned over Brøndbys bagkæde. Omstillingsmål fra Fremad Amager. Og så sparker han lige ned i jorden, så den lige får sådan en lille... Nyt. Hjørnespark. Nej, det når de ikke. Fremad Amager står og Brøndby ud.